Mazda og faktisk en 1,3 liter svampmotor, men den lyder endnu væk 300 nyber. Yes, skal vi lige give ham en hånd op. Sådan. Og vi får endnu en rulle koger deroppe fra. Ja, tak for det. Spændende at se med Nikolaj her. Hans Mazda X7'er med bankelmotor. 1,3 liter varm. Men med 300 hyper under hjelmen, så det skal nok være noget, der rykker. Og vi fik lidt gamle tempo i går også til at ligge i Kommer der en super og vi er jo i øjeblikket ved at køre første gennemløb. Det går fint for de to herrer. Det har kliftet lidt rigeligt meget op ad toppen der. Det så ellers rigtig godt ud. Yes, så er det bare med at få røven væk, for nu kommer der en RX7'er. Yes, der er blevet ikke kliftet meget op ad bakken der. Og ingen tvivl om, at det holder dommerne naturligvis øje med. Her gælder det ikke om at komme først. Her gælder det om at lave det største show. Drift show. Så det kunne godt være, at Nikolaj han skulle bruge lidt mere tid på hjulspind, men han er jo bare nede med pedalen. Det er der kørt i hvert fald. Ja, så har vi med lille bil nummer 5, en lille 5-tal over til John her. Der har vi Martin Wissing Laursen holdende, BMW E30'er. I bagved med bil nummer 85, der har vi Sten Søger, BMW jeg skulle huske at sige, kan jeg se, når jeg sidder og gasser op 200 plus heste. Ja, lad os så se, der kommer op over toppen den her gang med fin drifting. Lad os se den broadside fra side til side. Du lægger godt ind på bakken der, ja. Og så kom så med den. Ja, kylling. Sådan. Så bliver der kommet den helt ned fra starten af. Det kommer 3 marker, mine damer og herrer. Giver mig en hånd. Også en fin præstation af Patrick. Sådan, Patrick.